1, 2, 3, 4. Hej! Jeg må ikke bolle i arbejdstiden, så skal andre heller ikke komme og gøre det. Altså, Okay, så det er unfair. du er sådan en hater? Ja. Okay. Det ser da sådan ud! Prøv du lige at se her, ven. Den må du få. Peter har faktisk ikke set så pænt et sted her, siden at han snart bliver udvalgt til gift ved første blik og skal gifte så et sted her. Total er der pantet for... Are you ready to go on a journey? Travels, charity, road tripping, crazy cars and crazy people, clubbing and DJ shows. Lean back and enjoy. Just remember to subscribe and share. Welcome to Team Loud and Proud Vlogs. What is up, all you sexy motherfuckers? Velkommen til en ny dag her på kanalen. I dag er det endnu en gang Mission Flaskepant. Vi skal team op sammen med oberstgeneral Emma. Og så skal vi afsted ud. Hun har lagt hun er for vild, hende der. Emma er definitivt for vild. Hvis ikke I har set, vi allerede har været afsted med hende en gang, så ligger der en vlog om det på vores kanal. Så havde vi sagt til Emma, prøv her, lynhurtigt, backstory. Emma, hun har hvert år kørt til noget, hvor hun indsamler flaskepant til Kræftens Bekæmpelse. Og det hørte vi om, og så valgte vi at række ud til Emma og sige, prøv lige her. Fordi det foregår på den måde, at Emmas forældre kører hende rundt, når der så er nogen, der skriver, hey, jeg har lidt flaskepant, du kan få. Så kører Emmas forældre Emma rundt, og så valgte vi at sige, prøv lige her, skal dine forældre ikke lige have en pause, så skal Team Loud & Proud sgu nok køre der rundt. Og det har været super fedt. Der er så bare sket det, at efter at vi lancerede vloggen sidst, så har det givet lidt afkast, og vi havde sagt til Emma, prøv at vi skal afsted igen. Og så skriver Emma, hvad er vi klar? Ja, jamen, så aftaler vi, at det er i dag den 10. marts, vi skulle tage en runde. Og så sendte Emma os en oversigt over runden, og så var vi bare sådan, wow, okay, der er eddermame nogen, der har rakt ud til Emma, er der sunshine. Så vi har faktisk været nødt til at skaffe ikke bare en varevogn, som transporteren er, men 2 fucking lukkede trailere for at formentlig have plads nok til alt det pant. Så det tager vi jer med ud. Nu skal vi ud og besøge en helvedes masse forskellige familier og sige hej og lige få noget flaskepant og gøre en fucking god gerning. Så lean the fuck back. Husk skud ud til alle vores sponsorer. Og husk at fucking lige kigge på kanalen, for der kan du vinde et fucking kørekort, mand. Kom lige ind og deltage i den konkurrence der. Sæt i gang. Here we fucking go. Det ser da sådan ud! Når nogen spørger, jamen hvad så, har Emma skaffet meget pand? Ja. Det ville være smart. What the fuck is going on? What the fuck is going on? Der hvor vi er nu er, at uden mad og drikke duer helten ikke, det ved alle. Og så vender jeg om igen. Som I kan se, så har vi nu hentet trailer. Lene Lykke er kommet ned igen, fundet ro, da hun fandt ud af, at det ene lys på Daniels trailer ikke virkede. Nu skal vi ind og lige flå Bilkas Bistro fra hinanden. De har en morgenbuffet for like 9 kroner eller sådan noget. Den skal vi... Ja, altså hele konceptet af, at vi nu skal ind og plyndre bistroen, det er, at vi skal fejre min juice-kur. Ja, og jeg gider ikke kalde det en kur, fordi så virker det som om, at det var noget, jeg skulle prøve for at tage. Juice Challenge. Martin and the Juice er over. Fuck nachos. Når vi skal have rødbedesaft. Den er kraftedeme klam, Mads. Øj, den er ulækker, mand. Det er en... Øj. Det er en... Det ved jeg ikke, det er en 8'er, det her.
ud af en 10'er. Jeg tror næsten kun, det kan blive mere kamp, hvis du fucking skider i flasken. Okay. Nu flår vi bistroen over på midten. Og så skal vi hente Emma, og så er vi i gang med at redde hele verden. Det er det, der skal ske nu. Det der i det er, at deres smørbrød sælger de ikke før kl. 11. Så kørte jeg lige charmen på. Så endte jeg med at få hende til at åbne hele køleren, så mig og Daniel, vi kunne få lov at købe lige, hvad vi havde lyst til. Jeg kan godt høre, du råbte. Mener du det? Ja, præcis. Det der sker nu er... Daniel, så det her fri-buffet meget... Han tager det meget bredt. Så lige om lidt, der går Daniel ud, og så nubber han lige 65 tommer Samsung TV, fordi han har jo betalt for buffet. Men Daniel, hvis du alligevel går op i elektronik, fordi der er buffet her i bistroen, ikke? Skal du ikke lige tage en Galaxy S23 eller S24 Ultra med til mig? Okay. Nå, det der sker er, at vi har jo betalt for buffeten her. Og det der i bund og grund, lad os kalde en spade for en spade, buffeten koster ikke 10 kroner. 15? 10? Nej, 15, undskyld. Ja, det er ikke der, de tjener deres penge. Det er jo på drikkevarer. Nastarovia. Det der så sker, det er, at så går Daniel op, han har drukket sin cola, så går han bare op, så fylder han bare op igen, går han og sætter sig. Og Peter så lægger mærke til, at hende der står der, hun står bare og kigger efter hende. Jeg stod jo oppe i køen, da han gjorde det. Nå, bedre endnu. Du ved, og hun har bare tænkt, hvad fanden laver han? Så Daniel, han troede bare med i de 15 kroner, der var der bare, han bare kunne refill hans halvliter cola, indtil han blev gasblå i hovedet. Det har Peter så nu forklaret ham, man ikke kan, og nu vil Daniel så gå op og betale, fordi prøv at vi er ikke idioter. Den var ny. Ja. Og så sagde jeg til hende, du må endelig kalde vagten tilbage. Jeg orker ikke at ligge i armlås igen. Daniel orker ikke at lægge vagten i armlås. Har du husket at betale din kage? Jo. 1, 2, 3, 4. Og så lige... Ja. Så kører den igen. 10 sekunder siden. Ja, men det er stadig god. Du er kamelreglen. Har kamel ikke trådt på den? Nej, Okay, Annika fra Saudi-Arabien. Så grunden til, at kamelreglen gælder, det er jo... Prøv at generelt bare klippe Peter helt ud af bloggen. Det er nok bedst. Nå, jamen så er vi ligesom i gang, så fik vi samlet Emma op, som vi så, og Emma fortæller os lige, at foreløbig status på hendes indsamling so far er 8.300 kroner i pant. Så det virker meget, meget realistisk, at hendes rekord skal slås. Sidste år var det 21.000 i 2023, og i 2024 har vi fået lov at være med. Og der satser vi da helt sikkert på, at den rekord, den skal vi da tæske ud af parken. Daniel, han sagde til mig, Annika, ryk lige sædet frem. Jeg skal have noget om bagved. Rykker vi sædet frem. Tager han fat i noget stort? Jeg tænker, okay, han har sikkert bare taget Frank med eller sådan et eller andet. Hvem ved? Altså, hvad ved jeg, hvad han kan finde på? Så siger han, luk øjnene. Der blev det hele endnu værre. Fordi der er også slikkepind i bilen. Og så kommer jeg frem med hænderne. Giver han mig 1 kilo fucking minimu? Tak for det, Martin. A few inches later. Jamen tak, Daniel. Nu er det officielt. Her fra Lund. Altså, Peter han mener, at mig og Daniel er blevet gift nu, fordi han køber minimu til mig. Rækker Daniel lige om bagved og giver mig den her på. Nu er det officielt. Hvis det skal officielt, så vil han ringe. Og mig, den jeg er på til ringe. Jeg tænker mig. Nogen send hjælp! Jamen, første stop. Og så skal der eddermame flyttes pant rundt og alt muligt, fordi at igen har vi snydt lidt og bagt en hjemmefra, som vi kalder det. Eller to. For det første har vi gjort, det er blevet en tradition hver gang, at Emma hun inviterer os med på de her ture, så stjæler vi Gustavs pant. Så det første vi gør, det er lige at fylde Gustavs pant om i traileren,
Og så Gordon, det lækre menneske, han har rent faktisk havde en 3 sække med, tror jeg. Det vil vi også lige fylde om i traileren. Hej! Nu skal jeg se, hvor gammel er han? Er det okay, når jeg filmer jer? 5. Hvad hedder det? Skal jeg lige se, det er jo noget med, at et barn koster 1,2 millioner fra 0 til 18. Du har allerede spenderet de første 5. Jeg tror måske, Peter lige har sparet dig for noget, der minder om 850.000. Men i hvert fald, så har vi lige set, for det første YSMF-trøjen, elsker. Og så en af de mindste Team Loud. Nej, for du kan få Team Loud Proud-trøjen helt ned i en sparkedragt, så det kan jo egentlig blive meget småt. Men det er med sød i den størrelse der. Dem ser vi ikke så tit. Men her er første høst. Det ser vi her. Og der er, hold da helt kæft, mand. Der er kun lige plads til knejder der. Hvad siger du til det, Emma? Hvad tror du chancen er for, at i år bliver rekordår? Meget stor. Meget stor. Ja. Var det 8300 nu? Ja. Inden vi overhovedet begyndte at samle i dag? Ja. Du er så vild, mand. Lene sad også hele tiden. Sådan, du ved. Er hun kun 17? Siger ja. Og kæft, hun er vild, hende der siger, jeg lover dig, at hun er vild. Når det er sådan, vi er færdige med det her hejs, så, det ved jeg ikke, så rejser Emma jo ned og slutter hungersnøden i løbet af 3 uger eller et eller andet. Nå, jamen, med forlov. Ja. Så tænker jeg da bare, at at der skal høstes, som vi kalder det. Hvor vi ikke banker den der i hovedet på hende. Er du mega sej? Øj, okay. Kommer lille mand, jeg tager bare 2 sække, vi andre skal ud. Øj, sådan. Så langt, så godt. Jeg er meget spændt på. Nu har jeg set Emmas oversigt, og jeg håber... Ej, jeg tænker... Jeg tror, vi kan klare det. Tror du på, at vi kan klare det? Ja. Sådan. Nå, jamen, det var første stop. Tusind tak for jeres bidrag. Og ja, nu rykker vi videre. Hvor er næste stop henne? Juelsminde. Det er ude ved faktisk vores nye crewmedlem, Elisabeth, også kendt som TikTok-kørelæreren. Det er rigtigt, ja. Kørende. Stod han lige og skubbede dig på sækken? Farvel! Det var det. Videre til den næste. 밤새날이 살 때까지 너무 놀라지 my energy 원해 날 원해 느낌대로 원해 신경 쓰지 말고 따라와 only 커져만 가는 내 volume 불러봐도 나는 so cool 바꾸려 하지만 난 나대로 살아 그래야 survivor. Daniel, har du fået en beundrer? Hej! Fedt, mand. Næste stop har ingen hjemme. Vi stjæler panten og skrider. Det vinder lidt i dag, så noget af panten har spredt sig selv lidt. Jamen, så var vi sgu også lige et smut forbi Elisabeth ved Trafikal Kærlighed og hente en masse pant, og nu går turen sgu videre. Igen. Ja, herhen. Ja. Hvad? Ja, det er også der, vi skal. Det har lige været kvindernes kampdag, så det fejrer vi med at alene, hun får lov til at slæbe. Kæft, du er stærk, mand.
fjerde lokation. Hold da nu lige kæft et sted, mand. Asbøl Slot. Peter har faktisk ikke set så pænt et sted her, siden at han snart bliver udvalgt til gift ved første blik og skal gifte så et sted her. Men det er work in progress, det vender vi lige tilbage med. Emma pigen går lige en runde med køresnoller. Og det skal jeg ikke have en skid af, fordi jeg er på juicekur. Den er kraftedeme klam, Mads. Ja, men jeg er heller ikke, jeg ved fandme ikke om... Det er godt, Mads ikke er med, for jeg har fundet ud af, at der er nød af dem her. Nej! 10 sekunder, så lige to. Ingen Hvad var det? Ingen kamel. Ingen kamel. Det var det. Videre til næste. Stop nummer 5. Coming up. Hæng på. Whoppa! Nå, ankommet til 5. stop, er det ikke det? Hvor mange stopper der i alt, Emma? 600. Omkring 21. Ja, det er Emma, jeg prøver. Det er, hun er sindssyg. Wow, når jeg er overhovedet til Esbjerg i dag. Nej, du kan også sgu. Det vi prøver nu, det er at rokere lidt rundt, fordi at General Emma har fortalt os, at det her det er tungt pand. Så det prøver vi lige at se, om vi kan få ind til aksen og stå. Det var tung, var det jo? Ja, lige præcis sådan der også. Tak så mycket. Kan I holde varmen derhjemme? Yes. La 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 la. Men ja, hvis I skulle sidde derhjemme og tænke, hold kæft, der er mange flasker. Yep, det er der. Og det er også piskoldt. Men det vi så lige kan, det er til vloggen, kan vi lige tage en status, der hedder, det her det var stop nummer 5 ud af 21. Og det her, det er status på den ene trailer. Yes. Så 2 trailer var måske ikke helt tåbeligt. Nej, og det sjove af det hele det er, at undervejs der er kommet et stop mere. Så vi er på 22 stop. Modtaget. Så nu kan vi ind i Losbyggade. Fedt, jamen skud ud, lad os fortsætte. Næste stop, fuck jer. Jamen, jeg har aldrig været i Aarhus, så jeg ved ikke, hvordan den gamle by den gik. Oh my fucking god. Vi bliver nødt til at lave en tur i den gamle by en dag. Så, tusind tak for det. Velkommen. Hej, hej. Hej smukke, hvor tror man du skal hen? Emma, hun glemmer, hun har de små ben med i dag. Kæft nu, der er ikke kvinder, vi har med os i dag. Så er vi nødt til at skal have åbent. Ja, der får man også pant på kasse. Ja, ja. Ja, tak. Og der kommer lige en popkasse eller en fyldt. Nå, fyldt gas. Lad os lige se, om den kan gå ind her. Ja. Meget pant, mand. Yes! Så er der mere pand! Må ikke snart det er tid til en ny trailer? Det begynder at nærme sig.
got me from a little and I broke. I'm on a winner. Ooh, still a believer. Hey! Stop nummer. Måske 10. En sæk. Hvad nummer var det, Martin? Jeg tror nummer 10. Er mit bud. Hvad siger du? Nej, der er 11 tilbage. Så er du ikke 22? Jo, men der er kommet en mere. Ja, du siger nummer 10. Nej, det er 22. Og der er 22, så er der 12. Og så må det her være nummer 11. Det må Emma, der har styr på. Og som I kan se, det vil sige, vi er ved at være halvvejs, men vi er til gengæld også ved at have en hel trailer, der er fyldt. Jeg gætter på, at vi tager et stop mere her med den her trailer, og så bytter vi om, og så begynder vi at fylde den dagen, vi kører med. Hvad hedder det? Ja, det er planen. Så det, der kommer til at ske, det er, at Annika, hun har fortalt os, at i aften, der vil hun bare gerne, fyre den af på temabar. Så vi lukker Annika inde i traileren for nu af, og så får hun bare lov at sidde indånden derinde. Og så gætter jeg på, om 45 minutter, så er hun grydeklar. For der er begyndt at lugte ok meget øl derinde. Jeg må ikke bolle i arbejdstiden, så skal andre heller ikke komme og gøre det. Altså, okay, så det er unfair. du er sådan en hater? Ja. Okay, det har nok lige at vide. Nå, stop nummer 675. Børneloppen, Kolding. Nu videre til den næste. Jeg kommer og tager noget sted. Og kan du have det hele? Okay. Og det er om med dagen nu. Så vi er i gang i en ny trailer nu. Trailer nummer 2. Den med stop nummer 822, eller sådan noget i den stil. Skal jeg tage den der med op i? Det må du da. Power og alt muligt, ikke? Det er godt. Prøv at tage god tur. Tak. Den kan bare ikke tage sådan en stor. Kom med det stop. Stop nummer 72. Eller sådan noget. Bare roligt, vi kommer og stjæler jeres pant, men vi er afleveret til gengæld. Så vi har også noget til jer. Prøv du lige at se her, ven. Den må du få. Så ind med noget pant, ud med en bamse, det er en fantastisk byttehandel. Og det går sådan stille og roligt fremad med den her trailer også. Vi har lidt luft tilbage over i den anden, skulle det endelig være, men og vi har faktisk ingen idé om, hvor mange stops vi har endnu. 75 eller sådan noget. Så, men ja, videre til næste stop. Og igen, tusind tak for hjælpen. Ja, og have det godt. Det skal det nok. Et skridt videre. Emma, prøv at lægge mærke til, Sharkbajs Emma, der hun lige ude og kigge, går det hele for sig, som det skal. Stille og roligt. Sætter hun sig lige ind, tager hun notesblokken frem, sætter lige kryds mere. Videre. Næste stop. Nej, det er da fornemt, hva'? Det er så fint. Jeg skulle lige til at skrive, om du husker, at jeg får lige adresse.
Er det dig, der ender? Nej, Emma, det er det sort. Jeg har skrevet med hende. Det er bare skrevet sammen, at du har hentet mange gange snart. Det har jeg. Det er så sejt, det du gør. Ja, det er super. Vi skriver til dig igen. Det gør du. Tusind tak. Ja, selv tak. Hej, hej. Hej Emma! Så blev det stop nummer... der er ingen af os, der tæller mere. 500. Og det begynder så stille og roligt også at fylde lidt i traileren herover. Vi har ikke nået, Tetris-øjeblikket endnu, heldigvis. Hvor vi skal prøve på at få det til at gå op i en højere enhed. Jeg tror heller ikke nødvendigvis, vi gør det. Vi har... Er det 4 stop tilbage? 3? 4? 3 stop tilbage. 3 stop endnu. Videre herfra. Ja, hæng på. Lad være med at gå nogen steder. Nu er vi rykket op. Det her må være tredje sidste stop. Det er Emmas gamle klasselærer. Vi lige scorer noget pant ved. Vil du blive her lige og have lidt engelsk grammatik, inden vi smutter videre, eller? Man kan jo altid... Der er stadig GoPro! Det der GoPro, det får så mange tæsk, ikke? Og det er kæft. Nå, jamen 2 stop tilbage. Lad os fucking skride. Vi spilder tiden afsted med os. BAM! Yes, jamen, one eternity later, så ramte vi kraftet med sidste stop her. Og det er jo som sagt i Kolding. Her skulle der være en del poser også. Det kan godt være, at vi skal sende lidt forstærkning i form af Gordon med derop. Alt efter hvor mange på... Hvis ikke de har det hele. Jamen, prøv. Vi har jo Danmarks Jernhård Ladies. Så det har de styr på. Det er sidste stop det her, og husk, prøv her, hvis I gerne vil støtte Emmas indsamling, og sådan holder til omkring trekantsområdet, som vi siger, det er sådan, nytter ikke noget at skulle sende hende til ølstykke eller et eller andet, så, så står hendes detaljer og kontaktinformation og alt muligt på alle de her videoer, og så kan I altså hjælpe Emma med at kurere kræften. Okay, støt kræftens bekæmpelse. Her får vi lige løftet det sidste ind. Det er Annika, hvis I lægger mærke til det, så har Annika bare fået second wind, efter hun fandt ud af, at vi skulle have snasket burger til aften. Ja. Så blev hun bare sådan, okay, fuck det, jeg tager det hele. Nu skal i hvert fald gå stærkt. Ja, så skulle der knald på. Jeg kan lige så godt sige til jer nu, det spændende øjeblik, det kommer lige straks. For det næste stop, det er Vonsild Brus, hvor vi skal pante hele lortet og prøve på at finde ud af, hvor mange penge er der for i pant. Emma, nu er du ved at være sådan lidt en hvad hedder sådan noget? En connoisseur inden for flaskepand. Ja. Hvad er det skud på, der er for i de trailer her? Der er i hvert fald for en 4-5.000 i hvert fald. Det er sjovt for mig og Lene så at snakke om. Lene gættede på 5.000, jeg gættede på 4200. Ved du? For 52. Du gætter på 52? Ja. Så det her, det sætter vi lige ind på skærmen. Lene, 5.000. Emma siger 5200, jeg siger 4200. 4400. Jeg kommer lige ind. Gordon, bud på, hvad er der for i flaskepanden? 52. Ja. Hvad? 52. 52. Du skal lige finde en anden tal, for det har Emma sagt. 53. 53. Og 5 kroner. Og 5 kroner. Og 5 kroner. Så siger jeg satser højt. 6.500. 6.500. Okay. Jeg tror, du er der omkring. Jeg kan lige så godt sige, at det her det er egentlig få konkurrencer, hvor jeg faktisk har ønsket, at Daniel vandt over mig. Og jeg går lige op til Peter. Og det jeg så vil sige, I skal lige nu, ud over like-videoen selvfølgelig, så skal I i kommentarfeltet nu, I skal ikke snyde, skal I skrive, hvad gætter I på, at vi har pantet for? Hvad er jeres bud? Kommentarfeltet nu.
Peter, Ja. hvad gætter du på, at der bliver pantet for? Hvad bliver totalbeløbet? Jamen nu er jeg lidt handicappet, for jeg har ikke været med ud af bilen de sidste rigtig mange stop. Nej. Jeg kan lige hjælpe dig lidt. Jamen, jeg tager den on the fly. Du tager den okay, respekt. Vi startede ud med, at vi havde 8500 på kontoen. Ja. Der tror jeg ikke, vi når op. Nej. Men jeg skyder sgu fra hoften og siger 4300. Det er fucking sjovt, for jeg har sagt 42. Altså, okay, så siger jeg 43,50. Okay, modtaget. Fordi så tæt skal det heller ikke være. Modtaget. Jamen, alt er, sat ind på skærmen nu. Og jeg håber, at I alle sammen har været i kommentarfeltet og skrevet, hvad I mener. Fordi næste stop, det er Vonsild Brus, og så skal vi i gang med at pande. Oh, fuck yeah. Det starter rigtig godt, fordi vi er lige landet her i Vonsild Brus. Og flaskeautomaten er kontakten med dig. Set me free or give me death, yeah. Living good, I've been blessed, yeah. Shout out all my enemies, all the best. You can set me free or give me death, man, I'm on my way, yeah. You can find out, you on time out. You been dealing with the devil, where you sign at? Yeah, oh Lord, you getting financed. Me, I'm talking ownership, baby, that's where my mind at. Try that, yeah, me, I threw my money down. And you know that it's good, we can skip the run around. And I don't need no yes, man, I'm all the way down. Yo, and I am not for sale, that's in case you couldn't tell, but you're no better now. You can set me free or give me death, yeah. Living good, I've been blessed, yeah. Shout out all my enemies, all the best. You can set me free or give me death, man, I'm on my way, yeah. I'm on my way, yeah. Man, I'm on my way, yeah. And I can do this all day, man, I'm on my way. Said I'm on my way, yeah. I'm on my way, yeah. I'm on my way, yeah. And I can do this all day, man, I'm on my way. Said I'm on my way. Whoopty! Og med det, og med de her fantastiske trailer i baggrunden, kan vi fortælle jer, at total er der pantet for... Og jeg havde egentlig tænkt mig... at vi satte trommevivl ind i post, du ved, men Daniel lavede den lige live for os. Nå, total er der pantet for 5.064 kroner i dag, der går ubeskåret hver en krone direkte til Kræftens Bekæmpelse. Oveni, at Emmas kamp for 2024 allerede var på 8.500, så er hun altså nu på 13.564 kroner indsamlet. Og vi er kun i marts, mand! Så vi håber helt sikkert, at vi kan få lov at være med til at elevate Emma til at sætte en helt ny rekord. Sidste år klarede hun 21.000. Allerede nu er vi på 13.5. Jeg håber eddermame, at vi skyder det langt over den her rekord. Og det er et kæmpe, kæmpe tak til alle jer, som er hoppet med ind i det her og har skrevet til Emma og sagt, prøv at komme hen noget pant hos os og alt sådan noget der. Bliv endelig ved med det. Hendes informationer står i beskrivelsen på den her video. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I sad og fulgte med og så endnu en her fra Team Loud and Proud. Husk, på vores kanal nu kan I vinde et kørekort, mand. I kan vinde et fucking kørekort, så skynd jer over at deltage i den konkurrence. Der kan I også vinde 1.000 kroner, hvis man allerede har et kørekort. Man tænker, jeg ikke skid bruge kørekort til, men jeg kan godt bruge 1.000 kroner til brændstof for at køre i min bil, så jeg kører med mit kørekort. Så kan I også det i samme konkurrence. Så sørg lige for at kigge ind forbi den og del den, og det skal I jo så, hvis I vil vinde 1.000 kroner. Det finder I ud af, når I kigger derover. Så jeg tror ikke, der er meget mere at sige her. Anden det her, det var eddermame endnu en oplevelse i livet som content creator. Det er det glamourøse liv, hvor man har stået badet op til anklerne i gammel øl og pisselort, men man gør det for en god sags tjeneste. Og igen, et kæmpe skud ud til Superbrusen her i Vonsild. Jeg har boet her i Vonsild. Det er den bedste brus i hele verden. Og jeg ved godt, jeg håber ikke, at Annette og de andre hader mig. Almin Brus, ja, vi elsker den. Vi starter alle vores ture derfra, mere eller mindre. Jeg elsker Almin Brus. Men Superbrusen i Vonsild, den er lige den my bedre, for de har så meget mere plads, så de har både en gært, så de har en slagterafdeling, og du ved, de bruger lidt snydkoder i forhold til brusen i Almin. Så nummer 1, Superbrusen her i Vonsild. Nummer 2, Almin, Almin Brus. Dagligbrusen i Almin. Elsker vi med mig også. Så sørg for at handle en af de 2 steder. Jeg er ligeglad med, om folk bor i Løkken. Det er ligegyldigt. Du kører kraftigt med til Vonsild eller Almin og handler. Sådan blev det. Ja, så betaler man broen. Og i øvrigt kunne Mette Frederiksen egentlig også godt til at lave den bro gratis. Det er en helt anden snak. Venner, tusind tak, fordi I så med på endnu en. Og vi ses på den næste. Love you all, og husk, pas på hinanden. Vi ses!